Altså lad os starte med det vigtigste medie at bruge, det er jo brugt det flest, det er tv. Men igen, tv er et meget dyrt medie at bruge. Og når vi bruger tv, så kan vi ikke tillade os kun at målrette os mod én målgruppe, som vores konkurrenter kan på børnefamilieområdet. Hvis du tager Bonbonland for eksempel, når de kører tv-reklamer eller Legoland, så henvender de sig jo rent til børn. Rent til børnefamilier. Man ser skrigende børn i forlystelser, og du ser glade familier osv. Det vil vi jo godt have med at vise, at der er familier i Tivoli, men vi vil jo ikke støde de kulturelle for os, eller fredagsrockerne, som siger, her gider vi ikke at komme, det er jo kun noget for børnefamilier. Så det er vigtigt for os, når vi markedsfører os på tv, som altså er et dyrt medie, at så skal vores tv-reklamer have en appel til alle tre målgrupper. Lad mig komme med et eksempel. Da vi lavede vores tv-reklame for Dæmonen, da den blev introduceret i 2004, så er det jo en reklame for forlystelsen Dæmonen. Altså kameraet sidder i Dæmonen, når man følger den rundt i haven. Men ved at du følger den rundt i haven, så følger du også, hvad der sker i haven. Du kører forbi et par, der sidder og spiser på en restaurant. Du kører hen over plænen, hvor der er fredagsrock. Du kører hen over koncertsalen, du ser en gruppe festklædte, glade mennesker, der skal ind i koncertsalen til koncert. Sådan er der også noget for det kulturelle, og der er også noget for fredagsrockere. Sådan så et ældre ægtepar på 55 ikke siger, nej, vi gider ikke komme i Tivoli, det er ikke andet end vilde forlystelse. Så vi kan ikke kun henvende os til børnefamiliesegmentet og forlystelsesegmentet i vores dyre reklamer, som tv jo er. Der bliver vi nødt til at brede det ud og lave mere en imagepræget markedsføring. Og det kan vi gøre, fordi at uanset om man er forretningsmand med nålestribet jakkesæt, eller du er mor og far og 3 børn, eller du er et ældre ægtepar i 60'erne, der skal i koncertsalen, eller du er 21 år med piercing alle mulige utænkelige steder på vej ind til Nick & Jay-koncert, så er der nogle ting, der er fælles ved grunden til, at de vælger Tivoli. Og det bliver andet her, hvor vi står nu. Altså det er det, der er blomster, der er havestemning, der er garder, der kommer og spiller, der er pludselig et orkester ved harmonipavillonen. Du har hele stemningen, hele atmosfæren, alt det, der gør Tivoli unik og adskiller os fra alle andre forlystelsesparker og alle andre tilbud. Så det er altså også årsagen til, at en fredagsrocker synes, det er fedt at høre Nick & Jay på plænen, selvom lyden måske er bedre, når han er inde i parken, eller lyden måske er bedre til en grøn koncert, og ølene måske er lidt billigere, og hvad ved jeg. Men bare det at være i Tivoli sætter rockoplevelsen ind på et ekstra leje. Det at sidde på en restaurant, det kan godt være, at der er en bedre restaurant uden for Tivoli, end der, hvor du sidder og spiser nu. Men det vil at sidde og spise i stemningen, i Tivoli-stemningen. Det at komme som børnefamilie og køre en forlystelse i Tivoli, det kan godt være, at der er en flottere og vildere forlystelse i Bonbonland eller Legoland. Men det giver altså en ekstra stemning, at det sker i Tivoli. Du har så mange gratis glæder i Tivoli. Og den atmosfærestemning, den er fælles, uanset om du er fredagsrocker eller kulturel eller børnefamilie. Og det er den, vi prøver at gengive i vores mere generiske markedsføring, i vores mere imageprægede markedsføring, som er på tv. Det er klart, når vi går så ind på den mere billigere former for markedsføring, altså annoncer, direct mails, radioreklamer, den slags, der kan vi være mere målrettet og køre en annonce, der udelukkende i sit udtryk henvender sig til børn, eller udelukkende i sit udtryk henvender sig til fredagsrockere, eller udelukkende i sit udtryk henvender sig til det kulturelle. Og det er det samme med medievalget. Altså det kan være fredagsrock-annoncen, den kører i Gaffa, og den har fået et udseende, som henvender til fredagsrockere. Mens annoncen for koncertsalen og hvem der kommer og spiller, det er måske i Politikken eller Information, altså medier, som læses mere af det kulturelle. Så der tager vi mere hensyn til at gå ind og være specifikke. Men på vores store tv-relaterede kampagner, der henvender vi os til alle målgrupper.